kommer en bil, og den kører hen over skolen. Der kommer en bil til hen over skolen. Og heroppe kan vi så se, at fodgængertrykket meget gerne skulle være anmeldt. Og det lyser også. Se der. Det lyser. Det er svært at se. Godt. Og så ser vi nu. Bilerne kører over på grønt. Og der blev den anmeldt igen jo.